Hej Billedbladet. Vi står hernede i træningssalen og er begyndt at træne til på fredag. Vi lover, at vi vil træne så meget, som vi overhovedet kan, så vi kan lave den fedeste freestyle nogensinde til alle jer derhjemme. Hej Billedbladet. Vi står i vores træningslokale, og det er her, vi bruger 6 dage ud af en uge. 6 timer, 7 timer, 8 timer, nogle gange 12 timer. Om dagen. Ja. Og vi er rigtig glade for, at vi er i finalen, og I skal huske at kigge med på fredag, og så skal I hygge jer. Vi vil i hvert fald gøre vores til at lave et rigtig, rigtig fint show for jer. Vi håber, I kommer til at nyde derhjemme.